Fight. Den er mere lyserød, end jeg troede, jeg troede, der var mere. Der skal være mere farve i. Jeg skal også regne med, når I blander hvide pulver og rød sammen, så bliver du lyserød. Du er så klog. Du er så klog. Du er så klog, mand. Du er så det var da godt nok. Det var, jeg troede, det ville ryge hurtigere op. Det gør det nok ikke, fordi det er vinter. Ja, det kan jo også godt have noget. 100 kroner for at sparke til lortet. Ja, det danner koldioxid. Okay! Det bliver ved her med. Ej, du tager noget roligt. Der skal ikke noget, der eksploderer. Jo, de er mor nok. Måske. Vi lavede forsøg over i skolen, så eksploderede min mor. Okay, var det det? Ja, det var det. Det var sgu det stort, monsterstort eksperiment.